Her er et spørgeskema, jeg har lavet om frugt. Jeg har fået 80 svar, og dem klikker jeg ind på. Så er der de her cirkeldiagrammer, som allerede er lavet. Men nu vil jeg gerne have det over i Google Sheet. Og der trykker jeg på det grønne ikon, opret nyt regneark. Og så er man inde i Google Sheet, det samme som Excel. Her kan man så se alle svarene, hvad hver enkelt har svaret individuelt. Og det kan man sortere, sådan at man grupperer dem. 0. klasserne kan stå øverst, så kommer 1., 2. Det kommer lidt an på, hvad det er for nogle svarmuligheder, man har haft i sit spørgeskema. Det skal man egentlig ikke rigtig bruge til noget, så det er ikke så nødvendigt, men det er meget sjovt, sådan at have det overblik. Åbn en ny fane ned for neden på plusset, så kommer der et nyt ark. Her overfører man de svarmuligheder, man havde i sit spørgeskema. 0., 1., 2. skal jeg have fyldt ind her. Og det er meget vigtigt, at man skriver det præcis på samme måde. Det nemmeste er faktisk at kopiere det. Nu går det lige lidt hurtigt, jeg spoler lidt i det. Nu kan I lige se, hvordan jeg kopierer f.eks. 0 stykker frugt. Så går jeg simpelthen ind og markerer det, højreklikker, går over i Excel-arket og sætter dem ind foroven. Og det gør jeg så med dem alle sammen. Det er lidt langsomt, men så er man sikker på, at det bliver stavet og skrevet præcis på samme måde. Jeg vil altså undersøge, hvor mange stykker frugt man spiser i de forskellige klasser. Nu går jeg ind og skriver et lighedstegn som det første. Nu skal jeg skrive en formel. Og jeg skriver count F og så et S på. Det betyder tæl hvis. Og så skal jeg vælge et kriterieområde. Og der går jeg over i min formular svar. Vælger kolonne B, fordi det er den med klasserne i. Laver et semikolon. Det er et punktum med en komma nedenunder. Går i ark 2, og så siger jeg, nu vil jeg se på 0. klasserne. Og det er celle A2. Så laver jeg et semikolon igen. Så går jeg over i formularskemaet, og jeg vil så sammenligne klasserne med, hvor mange stykker frugt de spiser. Det vil sige C-kolonnen. Og den skal man skal bare trykke op for oven, så kommer C-kolonnen frem. Så går jeg tilbage og laver et semikolon, og så trykker jeg, den ligger lige lidt om bagved, men altså cellen, der hedder B1. Og så trykker jeg parentes slut. Nu skriver den 0, og det er så fordi, der er 0 elever i 0. klasse, der spiser 0 stykker frugt. Man kan lige trykke på cellen, så kan man se, at der hvor det bliver lilla omkring, det er altså det er de 2 celler, den sammenligner. Nu går jeg ind og sætter nogle dollartegn foran B'erne, fordi at det skal altid være B-kolonnen, den skal hente information fra. Jeg sætter også et dollartegn foran A'et i A2 og foran C'erne i kolonne C. Og så skal jeg sætte, vi skal sætte et dollartegn foran 1-tallet. Ja, det gik lidt stærkt. Nu kopierer jeg så. Nu kan jeg simpelthen trække ned i hjørnet, og så kommer formen hen på alle cellerne. Så behøver jeg ikke sidde og skrive den her formel for hver celle. Så jeg kopierer bare ned, og dollartegnene gør, at den vælger de rigtige celler. For eksempel trykker jeg på den her, så kan I se, at den tager 5. klasse, og sammenligner, hvor mange i 5. klasse spiser mere end 6 stykker frugt. Det er der så 3, der gør. Så skal I over i Easily. Der har I set en film. Eller der skal I se en film. I starter på et nyt dokument. Siger lige, at I skal fjerne clear, så den er helt tom. Og nu skal vi altså lige have sat diagrammet ind. Lige om lidt skal I lave layout på det her dokument. Men vi skal altså have en chart ind, et diagram. Den hiver man ned. Og så kommer der sådan nogle fortrykte søjler. I clear, og så går I over i jeres Excel-ark, markerer det hele her, højre klik, eller Ctrl C, kopier, gå hen i B1 og sæt ind. Og så har I så alle jeres tal nu herinde, og så kan I lige lave farverne om. Og det kommer I også til at se inde i filmen om Easily. Prøv at vælge
nogle gode farver. Ikke for meget sådan farvelade. Det kunne være fint, at det matcher lidt hinanden, men samtidig skal de være forskellige, så man kan se forskel. Nu har jeg valgt nogle forskellige farver til de her 7 klasser fra 0. til 6. klasse. Og så siger jeg gem. Så kommer der et diagram frem. Og den er som regel meget lille, og den kan man jo så trække i og gøre præcis, som man gerne vil have den. Nu kan jeg se, at jeg har glemt, jeg savner at se, hvad der er på y-aksen, så jeg kan lige gå tilbage, dobbeltklik på den, så kommer man tilbage til der, hvor man udfylder sit ark, og så kan man sige, der er sådan 2 funktioner her, show label, og så kommer der tal på alle søjlerne. Det synes jeg egentlig ikke er særlig pænt, men den nederste krydser I af, og så har I så jeres klasser herude til højre. God fornøjelse!